Få dig et liv, din fucking taber. Tænk, at de udskriver dig, det danske retssystem fejler så meget. Hej, mit navn er Laus, jeg er 21 år gammel, og jeg har en paranoid skizofreni-diagnose. Jeg fik min diagnose tilbage i december 2021. Jeg har hørt stemmer, siden jeg var 11, og har set syner, siden jeg var en 12-13 år gammel. Formålet med mine videoer er, at der er én person, der kommer væk derfra, som har lært noget nyt, og som kan tage noget med videre i deres forståelse af andre mennesker. Der er mange, der er begyndt at dele ud om ting som ADHD og autisme. Men jeg synes, der var et hul i markedet for en seriøs snak og en ærlig snak om det at have skizofreni og leve med det. Når jeg lægger makeup, Så hjælper det rigtig meget på min sygdom. Jeg hører stort set ikke stemmer, når jeg lægger makeup, fordi jeg er bare sådan i zen-mode. Myte nummer et er, at folk med skizofreni har flere forskellige personligheder. Der er mange folk, der tror, at jeg bare sådan går rundt på gaden og snakker med folk, der ikke er der. Myte nummer to er, at folk med skizofreni er voldelige eller aggressive. Når jeg får kommentarer som det, gør det mig meget sådan rystet og ked af det. Altså, at folk kunne tro, at det er den slags person, jeg er udelukkende baseret på den sygdom, jeg har. Tredje myte er, at folk med skizofreni ikke kan have et fast arbejde eller er dovne. Jeg arbejder nede i en stor Frelsens herrebutik. Jeg tror også, jeg er lidt med til at nedbryde nogle fordomme om, at os med skizofreni godt kan finde noget, vi er passionerede omkring. Det ser godt ud. Tak. Det der med at dele ud af, og så få det fra en rigtig person med skizofrenis perspektiv ville måske gøre, at folk var mere tilbøjelige til sådan at lytte. Det er så her, jeg hænger ud. Puster du også til de fordomme, folk de kan have ved, at du har det look, som du har? 100%. Altså, jeg tror, der er mange folk, der kigger på mig og så er sådan, og ja, selvfølgelig er han psykisk syg. Jeg kunne aldrig drømme om at gå på kompromis med, hvordan jeg ser ud, bare for ikke at møde fordom. Du fortjener lige så meget kærlighed som alle andre. Der er mest en positiv respons på mine videoer nu, og det er virkelig dejligt. Altså, folk er super søde. Når jeg får negativ respons, plejede jeg at reagere meget voldsomt på det, og blive meget, meget ked af det. Men nu er jeg sådan et sted, hvor jeg er meget sikker i mig selv. Det, jeg drømmer om i fremtiden, er at få lov til at lave ting som det her, hvor jeg får lov til at sprede ordet om sådan det at være en person med skizofreni. Og så drømmer jeg om bare at få lov til at stå op i den genbrugsbutik, jeg arbejder i, til jeg bliver tusse gammel.